jeg havde været inde på banen, så har jeg nok ikke spillet 90 minutter, fordi jeg har sjældent set noget så elendigt. Men lad nu det være. Jeg tager stadig hatten af for, at I forholder jer forholdsvis roligt og prøver at styre jeres temperament. Det er stort. Men desværre så synes jeg, at havde vi måske givet os 5 eller 10% mere rent viljemæssigt, så tror jeg skulle vi have vundet den her. Men det skulle ikke lige være 4. kamp i træk, desværre. Og pyt skidt nu med det, så må det gå ud over topholdet KFUM på tirsdag. Og indtil videre, der mødes vi alle sammen her kl. 17.30. Præcis. Er der nogen, der ikke kan det? Ja, du er flot. Ellers? Jeg skal jo ikke med. Men det ved vi sgu ikke. Hvad synes du selv? Jeg synes, han skulle ud og løbe med det vælge forsvaret. Indtil videre, der er alle tilsagt, som sidder her, så ringer jeg rundt til, hvis vi skifter lidt ud med. Henrik kan jo som sagt ikke spille. Så nu må vi lige se, hvad vi gør. Er der nogen, der ikke kan på tirsdag? Nej. Simon, du giver mig lige besked med den der. Og der må spilles med den. Ellers så lad os komme videre. 6 point i de 2 sidste kampe, så ligger vi der, hvor vi gerne vil. Ikke? Så vi er med længere den ikke. Dagens første stemme til Henrik. Okay, bare klar. Og Vilden. Og Rasmus. Det bliver start 11 der måske. Ja. Sørensen. For at brække foden på en, står der. Og Vilden. Og Sørensen. Og Jakob. Og Sørensen. Og Rasmus. Og Sørensen. Og Sørensen. Og Miniman. Jake. Sørensen. Filten. Hvad er stillingen før det sidste uge? Henrik 1, Filten 3, Rasmus 2, Sørensen 6, yes. Jakob 2 og Nick 1. Jeg har lige givet der. Ja, du skal da give en til, og Musi skal også give. Ej, på 6. Ikke på 6. Først på 7. Det er på 10, man skal give. 7. 7. Rasmus. En mere. Og den sidste? Hvis der står Sørensen, så er der en kasse barn. Det er kassen. Det er en kasse. Står Sørensen. Musi. Jeg skal ikke klasse alligevel. Jeg ved ikke. Jeg vidste ikke, hvad så er jeg nok til sagt. Det er usejt. Nej, det er da ikke. Det er fint, man gør fint. Nej. Han løb godt deroppe. Prøv at høre. Frederiksbergbladet var der i dag. Og så siger han til mig, hvad hedder ham der nummer 13? Har du blok nok med? Hvad skulle jeg svare? Så sagde jeg Julius, Enrico, Brian, Risby, Emil, Holm, Flemming. Justin. Så han ville, du sætter en eller anden startopstilling, og hvad skriver du til Risby på bænken? Det finder vi ud af. Justin, Emil, Brandbil, Julius, Justin. Jeg så på, han havde et eller andet. Det kan du huske. Det så det Tivoli, der stod der Emil. Men skal vi ikke lige give Sørensen en hånd med sine 6 stemmer? Det blev så med sin hund. Det blev. Det er hund også.